Yes. Nå, jamen, mens jeg stod og lavede det sidste her, så kom jeg til at tænke på, ligner det her, ligner det en svane, eller i hvert fald en fugl? Ja. Og så kom jeg til at tænke på det der med den der græske myte om fuglen, der flyver op, og så brænder dens vinger. Phoenix. Ja, lige præcis, Phoenix. Er det ikke Icarus? Og på den anden side, så har vi også vandelementet, hvor det er jo spændende, om man kommer til at stå med som konen i muddergrøften. Nå. Og i arbejdsmæssig sammenhæng, der synes jeg bevæger mig lige nøjagtigt mellem de to felter. Jeg vil så gerne, og giver den 110% og basker afsted derudad. Og nogle gange så føler jeg simpelthen, at jeg er lidt våd om fødderne. Så med de ord, så vil jeg sende den på dens videre færd. Og lad os se, hvad der sker. Okay. Lad os se. Den er tom herovre der. Ja, den kan godt sejle. Jeg var bange for, at den bare ville synke. Det er da meget godt, far. Det må jeg sige. Imponerende. Jeg skal også lige have taget et stille billede. Ja.